Vi står og skal lave en ansøgning til noget Horizon 2020. Ja. Og det vil sige, at vi skal finde ud af, hvordan vi skal angribe det, finde de rigtige ord at søge på og lede rundt med de her værktøjer omkring, hvordan vi kan kombinere ting osv. Vi nåede ikke frem til nogen benhård konklusion. Vi fandt ikke det her, der stoppede det hele patentet, men vi fandt ud af, hvad vej vi skal lede vores patentadvokat. Det giver en meget god fornemmelse for, når man nu kommer i dialog med advokaten, og man bliver trukket rundt til at starte med. Jo mere specifikt man kan være indledningsvis, jo mere synes man får for penge.